Her er La Croqueta ind. Den kommer vi til at se rigtig rigtig. Prøv at se, hvor flot den er. Så er der så første mål! Det er godt lavet. I Superligaen, sæson 2 her. Den er meget, meget, meget flot udført. Ja. Okay. Nu bliver der plads nede på venstre her. Ind på et godt spil. God skudfint, der langs ud, og så kommer den nemlig. Det er flot udført. Det er meget flot udført. Fastholder Neymar vil gerne ind i feltet her. Croqueta. Neymar! Croqueta! Croqueta! Torpedoen mod forreste. Man kan ikke gøre noget. 3-0. Så Ronaldo, så er der plads. Der plads, ja, Neymar. Nemlig plads. Værsgo, se keeperne nede. Hold øje med keeperne, når han bliver styret. Højre og venstre, hvad gør han med målmanden? Åh, han tager god tid. Det er godt, det der, Kass. Det er så flot. Ligner en god gamle lidt trækant, det der. Der er ikke mere Neymar igen! Nej. 5-0, hvad er det, der foregår? Prøv at se her. Så kommer vi fra start 1-0 allerede. Til Fyrøsten. Der er spørgsmålet, om han kan komme længere ind i feltet. Nu er det farligt her. Nu ser vi jo! Det er knaldhårdt sparket ind. Ja, igen på grøn. Fyrøsten, ja. Ronaldo, hvor tæt på skal han med mig? Nej, hvordan finder han pladsen? Der er jo ikke plads der, Dennis. Det lignede en rigtig DR-redning for Premier League, sådan en fodparade. Men det er også derfor, der er mange, der vælger. Og der igen, så bliver det 4-0! Ronaldo! Første hjørnefaktscoring. Ja. Og Niller. Altså, det er en god situation, den her. Ikke offside så på Ronaldo. Niller med mulighed. Niller, der var den! Endelig! Første mål til FC Midtjylland, og et lille plaster på såret her mod slutningen af kampen.